Det er kunsten og balancen ligger der, kan bevare længden. Godt. Tålmodigt. Sådan. Fint. Næste gang prøver du så at vride ham lidt frem igen, så han går ud og griber hen. Og frem til kraven. Om der skal ikke sidde og gøre for meget på, så går den ene ind og overbruger sig. Og så gør den det, lidt ligesom vi snakker om at Bente, så kravler den så lidt ind over forparten, så skubber den ikke fra jorden af, men den arbejder ligesom nedover i stedet for. Nu har jeg jo lige været EM, og det jeg synes, der er lidt sjovt,